Tusind tak, fordi at vi må komme, og tak, fordi at vi må prøve at få jer borgere til at komme med de anbefalinger, som vi mener er de helt rigtige. Tak til Velux, tak til Teknologirådet. Skal jeg lige se, om vi kan få noget sådan der. Ja, jeg hedder Henrik Beha Pedersen, jeg er uddannet miljøbiolog, og jeg har stiftet Plastic Change. Og det gjorde jeg i egenskab af sejler, dykker, naturelsker. Jeg kunne se, hvor meget mere plastik der var ude i verdenshavene. Og Nana, vi taler om inden det her, mit oplæg om hvor meget vi kom til at overlappe hinanden. Jeg tror, det er rigtig fint, fordi jeg tror, jeg kommer til at tage en lidt anden vinkel, som handler meget om løsningerne på det her problem. Vi har jo brugt tid på blandt andet at sætte billeder på det her problem. Vi har sejlet verdenshavene tynde fra Danmark ud til Indonesien, og med trål i havet kun 2 dage ikke fundet mikroplastik på havoverfladen. Så kan man diskutere, hvor stort et problem er det, at der ligger nogle plastiksupper nord for Bermuda, og der ligger en plastiksuppe nord for Hawaii, og der er nogle koncentrationer af mikroplastik. Vi har i hvert fald bidraget til det her datasæt, som vokser år for år, og vi er alle sammen blevet klogere. Vi er også blevet klogere på, der ligger ikke en ø af plastik. Der ligger en suppe, eller hvad man kan kalde en smog, af mikroplastik. Og det er en smog og en suppe, hvis koncentration vil vokse de kommende år med den stigende plastikproduktion. Det, der er den væsentlige konklusion for os, efter vi har arbejdet intensivt med det her de sidste 6 år, det er, at meget af plastikken ender på havbunden. Meget af plastikken er utilgængelig, når den først er udledt til havmiljøet. Det vil sige, at det her med at rydde op, det er en rigtig god øvelse i forhold til at få sat problemet på dagsordenen, og i forhold til at få det her læringsrum omkring plastik. Men det er ikke en særlig god øvelse i forhold til, at hvis man tror, man skal løse problemet, så skal vi op på land. Så Plastic Change er i høj grad gået på land. Og vi har kigget os omkring, og man behøver ikke at tage sig langt væk, man kan bare tage til den danske vestkyst, og så kan man se, hvor meget plastik der også er herhjemme. Og man kan også flytte sig ind til søerne inde i København, og så kan man få et billede på denne her indgangskultur. En kultur, hvor vi i høj grad bruger os især folier, som er svært genanvendelige, og hvor vi har ikke fundet en løsning i den cirkulære økonomi på, hvordan skal vi lave emballager i dag, som kan cirkuleres, som kan vaskes op, og hvor der er et incitament bag, at vi får dem genbrugt. Det er den helt store udfordring i fremtiden. Og den bliver jo understreget af vores eget overforbrug. Jeg tror, de her tal på en eller anden måde gennemborer vores selvforståelse af, at vi er en del af den grønne løsning i fremtiden. Forstået på den måde, at vi producerer utrolig meget affald i vores land. Og hvis vi kan lykkes med at finde nogle løsninger på det her problem, så er vi kommet langt, fordi så viser vi nogle løsninger i et gennemindustrialiseret samfund, som man kan bruge andre steder i verden. Så hele ressourceproblematikken omkring plastik at få genanvendt og især genbrugt og reduceret vores plastikforbrug, den er især og i høj grad nærværende hjemme hos os selv. Nana var inde på den her stigende plastikproduktion. Et studie for nylig viser, at med de tiltag, der ligger lige nu, så vil plastikproduktionen firedobles ind til 2050, og vi vil kun reducere 7% af den udledning af den samlede mængde plastik, der bliver produceret. Og vi har så tilladt os at prøve at indføre en kurve over, hvordan vi mener, at produktionen bør udvikle sig de næste 30 år, nemlig at vi får reduceret plastikproduktionen, fordi vi ikke tror på, at man kan bare producere plastik og så genanvende i fremtiden. Der var en journalist en dag på morgen-tv, spurgte mig efter et interview, men det der plastik, er det olie? Og der er vi stadig. Vi er stadig der, hvor rigtig mange mennesker ikke helt har forstået, jamen, vi bruger olie til det her, olie får en anden form, når det bliver til plastik, sammen med en lang række kemikalier. Og i og med, at vi ikke har bygget systemer omkring, hvordan vi producerer og anvender plastikprodukter, så ender vi med både at få en CO2-effekt og en
natur- og forureningseffekt af, af den her plastikproduktion. Så vi skal vende det hele lidt på hovedet, og det er vi ikke lykkedes med, heller ikke med de klimaplaner, der ligger nu fra den danske regering. Vi skal vende det på hovedet, forstået på den måde, at vi skal væk fra at affaldshåndtere, og vi skal over til at affaldsforebygge. Og det lyder jo så smukt og så simpelt, at vi skal bare have lavet det her system om. Men der er altså nogle heftige markedskræfter derude, som kæmper for at fastholde engangsplastik. Da EU ville vedtage deres engangsplastikdirektiv, så var der for eksempel en heftig lobbyindsats på, at vi skal fortsat have lov til at producere pinde til at holde balloner på. Og det synes jeg er et meget godt eksempel på, at vi er op imod nogle stærke kræfter, nogle stærke økonomiske kræfter, og det kræver stærke borgere at fremsætte nogle stærke forslag om, at politikerne de skal mande sig op i forhold til, at vi skal reducere, hvor meget plastik vi bruger i fremtiden, og så skal vi genbruge i langt højere grad. Og det er det, denne her figur peger på, og den lille grønne snit der med en pil nedad, det er en illustration af, at selvfølgelig skal vi også genanvende plastikken, men først når den har cirkuleret og er blevet vasket op en masse gange og blevet genbrugt en masse gange, så skal den ned i genanvendelseslaget, og skal den brydes ned igen og bygges op igen. Men vi lykkes kun med både løsningen på naturproblemet og klimaproblemet, hvis vi reducerer og genbruger i langt højere grad. Et lille eksempel på det er det tyske returpantsystem, hvor man kan se på den grønne og den blå, at der er en energifordel ved at vaske og genopfylde de her returflasker i forhold til, hvis man knuser dem og bygger dem op igen. Så der kan man jo lære af det danske retursystem på en lang række andre produkter i fremtiden. Og vi ser det ske i små målestokke lige nu, men vi ser eksempler på, at man kan hente sine grøntsager og sine frugter i et net, som man kan tage med og fylde op igen. Man kan fylde vand på sin flaske i det offentlige rum. Løsninger, der var der engang i form af nogle flasker, som kunne genopfyldes. Vi så festivalkruset her i løbet af sommeren med 2 millioner engangsplastikkrus, som blev erstattet af opvaskbare kopper. Og vi kan se i Indien, der kan man bringe madkasser ud og genbruge dem igen og igen. Så Freiburg har en kop, man kan returnere, og det skal vi jo overføre til indpakning af gulerødder og alt muligt andet udstyr i fremtiden, at det bliver genbrugelige beholder. Så vi ender hos mælkemanden. Vi ender med, at vi har aflært rigtig meget af den gode, sunde fornuft, der har været omkring at passe på ressourcerne. Plastikproblemet, som jo stikker lige øjnene på en, det er et ressourceproblem. Det er et klimamiljøproblem. Og miljøproblem, det er et forureningsproblem, det er et kemikalieproblem. Og hvis vi skal kigge på den store samlede løsning, så skal vi reducere vores forbrug af plastik, så skal vi genbruge plastik og bygge de systemer, som gør, at vi får incitament bag at få produkterne tilbage i den cirkulære økonomi. Så Nana, det blev sådan et lidt andet plan, end du bevæger dig på. Jeg synes, det supplerer rigtig godt, at vi fik både lidt styr på nogle tal omkring, hvor meget der bliver udledt, og hvad problemerne er for eksempel med mikroplastik. Og så fik vi også bevæget os på et lidt andet niveau i forhold til løsninger.